Der er jo flere, der kalder mig øh, den danske old school starter, eller bedstefaren til old school i Danmark. Jeg hedder Simon. Jeg spiller Magic, og det er nok min største passion efterhånden. Jeg har mange ting at sige, jeg godt kan lide, men ganske få ting, jeg virkelig elsker. Og en af de ting, jeg elsker, det er virkelig Magic. Det må jeg sige. Og jeg har jo spillet Magic siden 94, hvor jeg købte min første boosterpakke ned i boghandleren i Hirtshals. Og det var simpelthen bare fantastisk. Det var opfundet af matematikprofessoren Richard Garfield, som jo synes, at det var spændende elementer at have forskellige ting i Magic. Før Magic, der var der jo ikke et collectible card game. Der var collectible cards, og der var card games. Men der købte man et helt kortspil for eksempel, hvor alle kortene var der. Eller også så samlede du baseballkort, hvor du købte tyggegummipakker, så var der baseballkort i, og så kunne man samle det. Men der var ikke på den måde et spil, der var lavet ud fra det. Og der kom den her matematikprofessor, som tidligere har lavet brætspil og så videre. Så besluttede han sig simpelthen for at sige, okay, det her, det. Og man kan sige, jamen jeg har jo spillet i mange år, og jeg brænder virkelig for det her projekt. For mig er der ingen tvivl om, at jeg prøvede på at virkelig spare gang i projektet i Danmark, og fik jo selvfølgelig Storm med på det. Jeg har startet derovre i København med Juice og så videre, at vi egentlig kom i gang med at spille old school. Så for mig så er det jo vigtigt, at vi egentlig holder fast i hele det her miljø, vi har. Så mit mål, kan man sige, som menneske, det er jo igen, at vi egentlig har et hyggeligt miljø i Danmark, at vi har turneringer. Og lige nu, så har vi jo nærmest aldrig nogensinde haft så mange turneringer, som vi har i øjeblikket. Og jeg forsøger jo at komme ud til dem alle sammen. Det er ikke alle, jeg kan komme ud til, fordi desværre så har jeg jo også andre ting at sige, jeg laver. Men jeg har været ude til størstedelen af de danske turneringer, og jeg elsker at møde menneskene derude. Men jeg er jo introvert som menneske, og det kan godt være, at det ikke skinner sådan igennem. Men jeg har jo en træthed, og når jeg har mange mennesker omkring mig, ikke, jamen så bliver jeg påvirket af det. Men hvis man ser mig derude og ikke har hilst på mig, så endelig tage fat på mig. Fordi jeg synes, for mig så giver det så meget som menneske, hele det her miljø, vi har. Altså, jeg elsker det. Så hvis du ser mig ude i det danske land, eller for den så skyld til en turnering ude, kom over og hils, sig hej. Jeg fucking elsker det. Når jeg spiller Magic, så er der nogle bestemte ting, der tiltaler mig. Som for eksempel min spillestil er jo det med kontrol. Man plejer at sige i Magic, at du har noget sten, saks, papir. Det vil sige, at creatures plejer at slå kontrol. Kontrol plejer at slå combo. Combo plejer at slå creatures. Det vil sige, så har man altid et sten, saks, papir. Og så er man jo et dæk, enten sten, saks eller papir. Og så har man dermed nogle optimale modstandere, og man har nogle knap så optimale modstandere. Og det er jo bare sådan, det er. Men der tænker jeg også, at ens spillestil skal jo passe til det dæk, man har valgt. Nu er jeg jo selv en kontrolspiller. Det er der ingen tvivl om. Jeg elsker at sidde med masser af kort på hånden, og jeg elsker at kigge på modstanderen, og så knuse en strøm, hver gang han prøver på at kaste et eller andet, der er godt for ham. Så counter jeg, eller jeg disenchanter, eller source to plowshare hans dyr, ikke? Og man kan bare se lige så stille, hvordan lyset bare dør ud i øjnene på ham, når man sidder der og spiller det dæk. Jeg har mødt nogle nye spillere, som ikke rigtig ved specielt mange dæks, men når de først hører, når du spiller The Deck, ja, det kender jeg godt. Det har jeg hørt om. Jeg glæder mig til at se, hvordan det er. Og så slukker man simpelthen lyset i deres øjne bagefter, ikke altså. Men for mig så er det jo, kan man sige, du kan jo godt copy-paste et dæk, fordi i dag så har vi jo alt tilgængeligt på internettet. Det vil sige, at man kan se de her dæklister. Og der er nogle gange, at man bare ser, at folk de copy-paster det, uden direkte at vide, hvorfor er de valg lavet. Og der tænker jeg tit, at man skal have flere kampe under bæltet, for at finde ud af, hvad der fungerer. Og samtidig også finde ud af, hvad der fungerer i forhold til ens spillestil.
Fordi hvis jeg i hjertet er en kontrolspiller, så skal jeg have kontroldæks. Eller også så tager jeg kontrolelementer med i mit creature deck. Eller jeg tager kontrolelementer med i mit combo deck. Simpelthen fordi, at det er der, jeg føler mig mest tryg. Og der ser man jo så tit og ofte også, hvis du er en agrospiller, der spiller dyr, så tager du typisk lidt mere dyr med i din kontroldæks. Eller du tager en eller anden form for dyrpakke med i dit combo deck, som gør, at du altid har noget, du vælger. Og der er det jo tit og ofte, hvis man vælger bare at kopiere en eller anden dæk, så ved du jo ikke, hvad hans spillestil er. Det vil sige, at det kan være et dæk, der er baseret på noget, og så hans personlige touch er dyr. Og når du så kopierer det, hvis dit personlige touch normalt er kontrol, jamen så får du et dæk, der ikke fungerer til dig, fordi spillestilen simpelthen ikke fungerer. Det har vi faktisk diskuteret mange gange, kan man sige, internt i vores gruppe. Fordi nu er det selvfølgelig lidt frækt at sige, at det primært er mig og Henrik, der snakker sammen, men vi snakker jo sammen i vores gruppe og diskuterer. Og der har vi jo også, jeg har jo en livestream, hvor jeg kører på Twitch, hvor jeg kommenterer andre spiller Magic i det danske oldschool-miljø. Og der har vi jo tit og ofte haft en snak, hvad ville vi egentlig ændre, hvis vi skulle ændre noget? Og Storm mener jo helt bestemt, at nogle af dækkene er for gode, og derfor burde man egentlig ændre nogle kort. Jeg har jo også den holdning, at noget af det, der irriterer mig allermest, nogle af mine hadekort, det er jo Mind Twist og Library of Alexandria. Fordi at de er bare så game-breaking på en eller anden måde. Men det er jo også det, der gør, at du kan få et comeback. Og det er jo bare sådan, det er. Og jeg synes jo også, at der er ikke noget federe, end at sidde med et 2-8 library og så vinde det spil. Men kraft helvede, der er heller ikke noget mere irriterende, end modstanderen får et 2-8 library, og han bare lige så stille kommer foran, og du kan bare ikke gøre noget. Ikke? Så der kan jeg godt se, at Mindtwisten er god til den ene. Men det er jo egentlig ganske få virkemidler, der skal til for at even det out. Ikke? Altså, jamen du kan have en Stone Ring mere med, eller du kan have 2 Stone Ring, så er du ude over library, du er counterspil, så kan du counter Mindtwist. Og jeg ved godt, at det ikke bare fungerer sådan. Men der synes jeg egentlig, at der er mange kort, som egentlig kører godt. Vi har Maze of Ith, som blev unrestricted. Det var restricted på et tidspunkt, også i old school, hvor man tænkte, okay, jamen det er ikke sjovt, når der er 4 af dem, fordi så har creature decks ikke en chance. Men alligevel, så kan creature decks jo stadigvæk godt fjerne mazes og arbejde med det. Og senest, der har mig og Storm diskuteret meget med hensyn til Blackwise og 12 bolts. Skal man virkelig have 12 lyn adgang til det, og have adgang til Blackwise, som virkelig straffer en spiller, fordi hvis du er uheldig, så ligger modstanderen en Blackwise, du har 7 kort på hånden, det vil sige for 1 colorless mana, så giver han 3 skade. Og hvis du så ikke har noget moxe eller noget hurtigt, så trækker du op på 8 kort, ligger 1 kort, så er du stadigvæk 7 kort, så bliver det modstanders tur. Så for 1 colorless mana, så giver han lige pludselig 6 i skade. Og det er vitterligt bare noget, der vil noget. Og ja, jeg synes jo bare, at det er sgu en del af spillet. Og der skulle vi så simpelthen afsted til det i Paris. Der var et fuldt sæt Power 9 i første præmie til den her type 1 turnering. Og vi var jo faktisk en del i Danmark, der tænkte, okay, det her skal vi fandme ned til. Og dum som jeg er, så siger jeg selvfølgelig, jamen vi skal afsted. Der er der ikke noget der. Og hvis vi er mange, der er afsted, jamen så skaffer jeg sgu en bus. Jeg kender en, der er buschauffør. Så ordner vi bare det. Og det blev jo sådan, at vi på det gamle diskussionsforum fandt ud af, at det var der faktisk nok folk, der var interesseret i. Dengang havde vi så ikke rigtig mobile pay, så det var bare det, at folk de sagde, jamen jeg vil gerne med. Men efterhånden, som vi kom tættere og tættere på den faktiske afrejsedato, så begyndte folk jo at springe fra, fordi de havde jo ikke troet, at det blev til noget. Og jeg måtte jo så tage fat i min chauffør og sige, okay, jeg har sgu nok ikke brug for dig til Paris alligevel. Det er mere eller mindre kun, at vi kan samle sammen en bil til at køre til Paris. Og det viser så, at en af dem, som ville med, det var Henrik Storm. Jeg havde jo ikke et specielt forhold til Storm på daværende tidspunkt, fordi det var en, jeg havde mødt i miljøet, men han var fra Esbjerg, jeg var fra Hirtshals, ikke? Altså det var ikke noget der. Men hele den her tur, hvor vi kørte, jeg kørte afsted fra Hirtshals af en fredag morgen, ikke? Altså, og hentede den første passager ud i Aalborg, og derefter svingede jeg ind forbi Esbjerg for at hente Henrik Storm og hans ven,
Og så kørte vi simpelthen ned over grænsen, og dumme som vi var, så tænkte vi holder lige ind ved grænsekiosken. Vi har der masser af tid. Så købte jeg en kasse Red Bull, og de købte lidt slik og snacks, og så kørte vi ellers afsted. Det viser jo så, at min bil gik i stykker. Så da vi først kom noget hen på aftenen, fordi jeg tænkte, okay, jeg kører indtil jeg ikke kan længere. Og der viste det sig jo så, at dengang, der havde vi ikke rigtig en GPS med. Jeg havde printet en rejsevejledning ud fra Lykos, en gammel søgemaskine, og den sagde egentlig bare, fortsæt nedad igennem Tyskland, og så på et tidspunkt dreje til højre til Paris, og så er I der mere eller mindre. Den havde jeg selvfølgelig glemt hjemme på køkkenbordet. Men sådan er det jo. Og jeg tænkte, jamen jeg kan da huske det meste af den, så det er bare nedad indtil der kommer et skilt til Paris. Altså, det er jo ikke så svært. Så jeg kørte og kørte, indtil vi skulle dreje til højre ind mod Paris, og så sagde jeg, okay, nu er klokken halv lidt om natten. Nu er jeg faktisk ved at være træt. Er der en af jer andre, der har lyst til at tage over? Og Henrik Storm kiggede så på mig, jamen det er jo kun mig, der kan overtage, Simon, fordi min kammerat, han har ikke kørekort, og ham den anden passager, vi har med, han er 15-16 år, så det er kun os to, der har kørekort, Simon. Så, men jeg skal nok tage den næste del af turen. Okay, tænker jeg. Så holdt vi ind på en tankstation, og skiftede passager, og fik tisset af, og så videre, og kørte videre mod Paris. Jeg lægger mig om bag og prøver på at sove så godt, som jeg kan. Og så vækker Henrik mig. Der er gået 20 minutter eller sådan noget, fra at jeg har sat mig om bag til, at han vækker mig der og siger, okay Simon, der sker sgu noget mærkeligt. Når jeg tænder vinduesviskeren, fordi der er begyndt at regne, så stopper bilen med at køre. Når jeg slukker vinduesviskeren, så kører bilen igen. Og jeg var sådan lidt, what the fuck? Og det er sådan en gammel Golf 2 GTD'er, jeg kørte i. Og vi tænkte, det var det lige godt satans. Så jeg sagde til ham, jamen vi må køre ind på tanken og se, hvad fanden det er. Og vi tog så den næste tankstation og holdt ind der. Fordi vi havde så ikke tændt vinduesviskeren, fordi så gik bilen ud. Så det var sådan, vi var sådan helt, what the fuck. Men det viser jo så, at der ikke var særlig meget strøm på den. Og selvom vi havde kørt hele dagen, ikke, jamen, så var der simpelthen ikke mere strøm på batteriet. Så da vi først havde tændt vinduesviskeren, så tog den simpelthen så meget strøm, at bilen faktisk gik i stå. Så vi diskuterede, hvad gør vi? Skal vi bare stoppe nu her? Klokken er 1 om natten. Vi er et eller andet sted i Tyskland på vej mod Frankrig, ja. Og vi skal spille turnering i morgen tidlig. Turneringen starter klokken 10 eller sådan et eller andet. Vi har jo stadigvæk mulighed for at komme frem, men det er jo pismørkt, og det regner. Så der er en, der skal køre. Og Storm siger så, jamen jeg tør simpelthen ikke at køre i din bil. Det er for at sige som det er. Så du må køre. Og jeg har jo kun fået 20 minutter søvn. Ikke? Og der har jeg jo kørt indtil jeg virkelig ikke kunne mere. Og jeg siger, okay, jamen, hvis vi er med på det, så kan vi jo godt køre, men det bliver jo lidt farligt at køre uden lys på, og uden vinduesvisker i regnvejr på en eller anden tysk motorvej midt om natten. Men jeg er villig til at prøve opgaven, fordi vi gør bare det, at vi knalder bag ved en lastbil, og så må vi simpelthen bare sidde i røven af ham, fordi han kører jo lige ud. Ikke, altså. Og der er masser af lys på hans bil, så folk kan jo se os, og der er jo ikke nogen, der kører op i røven i en lastbil. Altså. Så hvis I har mod på det, så har jeg mod på det, så gør vi det sgu. Og vi diskuterede lidt frem og tilbage i den der lille gruppe, og de sagde, ja, vi gider sgu da ikke at sidde her og vente på et eller andet tysk falk, og så ikke komme afsted til vores Magic-turnering. Så det besluttede vi os for. Så måtte jeg jo pænt rulle vinduet ned, stikke hovedet ud af vinduet, køre ned på motorvejen der, og så vente på, at der kom et eller andet. Og så kom der jo heldigvis en bus med sådan nogle, hvor hele bagsiden nærmest bare var lygter hele vejen opad. Det vil sige, at så kunne man faktisk se bilen, når vi holdt bagved den. Så vi tænkte, fuck det, så giver vi den bare gas, så knaldede vi ellers bare afsted. Og jeg sad og bundet den ene Red Bull efter den anden, der sad og fuldstændig kampsvedt i den der bil, hvor man ikke kunne se noget ud af. Og hen omkring klokken 3:30 om morgenen, så begyndte der at være lidt mere lyst. Så vi tænkte, det er fucking perfekt. Så overhældte jeg den der bus der, og så kørte vi ellers mod Paris. Og vi kunne så ikke huske, hvor fuck vi skulle hen. Jeg kan huske, det var det 14. afdeling, eller sådan en 12. afdeling. Så vi skulle på den der ringvej rundt om, og så skulle det være afdeling 14 eller sådan et eller andet. Og vi fandt den der ringmotorvej, og faktisk nærmest den første, vi kommer hen til afkørsel, den siger den 14. afdeling. Og vi tænker, Christ, det var da fucking heldigt. Så jeg drejer af der, og så siger jeg så til drengene, okay, nu skal vi så bare finde ud af, hvor det er hen. Fordi klokken er 7:30 om morgenen, og vi har ikke rigtig nogen, vi kan ringe til, for at finde ud af, hvor fanden vi skal hen. Der er jo nok ikke nogen, der er vågen hjemme i Danmark som lørdag morgen kl. 7:30. Men hvis I ser nogen med en skoletaske, så er jeg sikker på, at de er på vej til Magic-turnering. Og vi griner sådan lidt af hinanden der, fordi det er jo sådan, det er. Og så ser jeg så en komme gående
med skoletas på. Og jeg tænker, han har kraftet med nørd ham der. Og det vilde er jo så faktisk, at det er Søren hjemme fra Danmark af. Så da jeg ruller vinduet ned, så siger jeg, fuck, det er fandme Søren. Hvad er chancen? Og så råber jeg så, hej Søren, bøsserøv. Det var en anden tid, dengang i 2004 åbenbart. Og han kigger op og siger, ja, hej Simon. Ikke? Og det var sådan helt fantastisk. Vi står dernede i Paris. Vi er sådan helt lost og kommer hen til det her område. Og vi ved ikke, hvor vi skal hen. Og så står der kraftedeme en af vores danske venner, ikke? Og spørger, hvor skal vi egentlig hen, hvor er sejlet? Så kigger jeg på ham. Jamen, det er lige derovre. Jamen, perfekt. Så kunne vi køre hen, og så bare parkere bilen der. Og så ringte jeg så hjem til Falk og sagde, der er et eller andet i vejen med bilen. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er som om, at den ikke lader strøm. Så det er batteriet, der er tomt eller i stykker eller et eller andet. Og de sagde, jamen det er fint, du har international vejhjælp. Vi sender nogen ud, så bare vent ved bilen. Så jeg, jamen det er fint, jeg er inden for at spille Magic-turnering, så det er ikke noget problem. Så I kan bare ringe, når bilen kommer der. Og vi gik i gang med at spille Magic, og der kom så på et tidspunkt, fik jeg et opkald. Så måtte jeg jo pænt gå ud til dem der Falk-bil der, som så var en far og hans søn, sådan en lørdag, fransk morgen, der kom ud. Og det lignede vitterligt ikke sådan, som vi tænker Falk-bil derhjemme. Det lignede bare et eller andet lokalt værksted. En eller anden kejler, der kom ud, ikke? Og han kiggede på bilen og fik startet den op og sagde, okay, jamen den lader fint. Du skal bare lade den stå i en halv time, og så er I klar til at køre hjem igen bagefter. Det gjorde jeg så. Så gik jeg ind og spillede videre, og bilen stod ude foran tent i Paris' gader der, ikke? Og den stod bare i tomgang der en times tid, mens jeg spillede min næste runde. Jeg kom så udenfor igen, og stadigvæk så var min bil der, holdt i tomgang. Så slukkede jeg pænt den og gik ind igen og spillede videre til næste runde. Og da vi så var færdige med turneringen, så besluttede vi os for, okay, jamen, det var kun den her turnering, vi skulle spille. Så nu skulle vi jo egentlig bare hjem igen. Men jeg kan godt sige, at jeg er lidt træt. Det må jeg nok ærligt indrømme. Og jeg kan ikke særlig finde rundt i Paris, men hvis der er noget, I vil se, så kan vi da hurtigt lige køre rundt til, at vi kan finde Eiffeltårnet eller et eller andet. Og vi sagde, ja, vi kunne da godt lige se, hvad der var. Vi kørte lidt ind her, og vi kunne se, okay, et eller andet Eiffeltårn, men det er jo ikke særlig stort, når man ser det langt væk fra. Og jeg sagde, okay, så kører vi fandme hjem ud på motorvejen. Så kørte vi ellers afsted. Og jeg kørte jo så afsted, som jeg havde gjort, ikke? Og det gik fint indtil vi kom til første afkørsel. Så sagde jeg, okay, nu er klokken faktisk ved at være 9:30 om aftenen, og jeg er faktisk ved at være træt. Ville det være okay, at du kunne køre lidt, Storm? Og Storm siger, jamen jeg tør fandme ikke at køre den bil der. Så den må du køre hjem, og Simon siger, ej, det kan jeg fandme ikke. Så vi holdt ind på afkørselen der, og så på sådan en resteplads. Og jeg gik så ud på handicaptoilettet og lagde mig der til at sove. Sov lige en halv time, og så kom jeg ud igen, og så kørte vi afsted. Da vi så er kommet afsted, så har jeg kraftedeme glemt min mobil ude på handicaptoilettet. Så det var af ved næste afkørsel, og så hele vejen tilbage igen. Og det tog jo en halv time fremad, og så en halv time tilbage, og så over på handicaptoilettet, og så afsted igen. Så der mistede vi jo lige 1,5 time, ikke? Altså, men min telefon var der heldigvis. Og det begyndte jo så at blive lidt mørkt igen, når vi tændte lyset. Og kraft helvede, så fungerede bilen stadigvæk ikke. Så den havde ladet lidt op, mens den stod i tomgang, så havde det kommet sådan en chat i batteriet, så vi kunne køre. Men når den så virkelig skulle bruge noget strøm, så fungerede den ikke. Så ringte jeg jo hjem til min mekaniker og sagde, okay, jeg står hernede i Frankrig, og jeg har haft en mand ud at kigge. Han siger, at bilen lader fint, men nu er der ikke mere strøm på batteriet, så der er et eller andet, der går galt. Jeg siger, problemet er, at når du bruger mere strøm, så generatoren, så laver den mere modstand for at lave mere strøm, og så er der et eller andet løs forbindelse der. Det vil sige, at den er nok ikke strammet nok til generatoren. Nå, tænker jeg så, det må vi så lige finde ud af. Så vi går ud og kigger, og der kan vi så selvfølgelig godt se, at når vi ved, hvad vi skal lede efter, så sidder generatoren løs. Den har simpelthen sådan et spænd, man kan spænde den fast med, og når den så har nok spænding på det der bælte der, så kan man så skrue den fast. Og den skrue, den mangler simpelthen. Og jeg tænker jo så, jeg er jo ikke mekaniker, jeg kan jo ikke finde ud af noget. Jeg er computermand, så jeg kan finde ud af at programmere, jeg kan finde ud af at spille computer, men jeg kan fandme ikke finde ud af at bruge mine hænder til noget. Så jeg tænkte, fuck det lort. Nå jamen, vi må prøve at se, hvad vi kan finde ud af. Så jeg tog ind på den første tank, og vi købte nogle strips og prøvede at strips lortet fast. Det fungerede jo ikke. Det fungerer fint, så længe den har holdt i tomgang, så kørte vi afsted og begyndte at lette. Så nej, så døde bilen igen, så måtte man slukke lyset og køre ind på næste tankstation. Og det sjove var jo så, at hver gang vi så skulle køre derfra, så skulle vi jo lige skubbe bilen i gang for at få den startet, ikke? Altså, så det var lidt vildt. Næste tankstation, vi kom ind på, der var der så en, der sagde, jeg har sådan et 7-tommer søm,
Måske I kan bruge det til noget til at sætte det fast med. Altså, okay, jamen, vi prøver. Fordi så kunne man lige sætte den fast, og så sætte det i det der hul der i hvert fald. Og så gav den lidt, og vi tænkte, det er fandme fint. Vi kørte ud på motorvejen igen. Men der gik jo ikke mere end et par minutter, så det der 7-tommer søm rystede sig løs. Og så sagde det ellers bare, og så havde det rystet sig løs ind ud i de der motorrum der, og så bare, og jeg tænkte, nej. Næste tank holdt vi ind. Der var ingen spor af 7-tommer søm, men vi kiggede ned under bilen, der var ikke noget, der pølede ud eller noget. Så jeg tænkte, okay, jamen fair nok, så den har bare lige rykket ned i et eller andet af de der bevægelige dele, og så bare, fuck. Og så hopper vi så ind, og der er jo klokken så ved at være 11:30, sådan en lørdag aften. Og da vi så træder ind på den her tankstation, for at få en eller anden form for hjælp, så åbner han døren, så bliver der bare spillet Bob Marley derinde. Ikke? Og man kan bare lugte has. Ikke altså? Og det er bare sådan, okay, der er fandme en, der holder fest herinde, og det der Bob Marley der, vi tænker, det er fandme mærkeligt. Og jeg kommer ind, og vi snakker med ham, ikke? Og typisk så i og med, at de snakker fransk, så er de ikke sådan særlig nemme at snakke med, fordi der er ikke så mange af dem, der snakker engelsk. Men ham her, han snakker faktisk godt engelsk. Så vi forklarer situationen, og han kigger, og han kommer ud på bilen, og han kigger sådan lidt og tænker, okay, jamen færdig. Og så kommer vi ind igen og snakker der på tankstationen, og jeg siger, hvad tænker du? Og han siger, jeg har fandme en idé. Jeg tror, jeg ved det. Ind på min chefs kontor. Kom her. Og så går vi så ind på en chefs kontor, og der er sådan en fint skrivebord. Og så siger han, dernede, der er den del, vi skal bruge. Så løfter han lidt op i bordet, og så begynder han simpelthen at skrue sådan en dims ud, som holder bordet fast i rigtig højde. Og jeg tænker, det kan simpelthen ikke passe. Det kan simpelthen ikke passe. Og vi får den der skrueting der, og vi sætter den ud i bilen, og vi kan lukke den og skrue den til, og den passer perfekt. Og jeg siger til ham, manden der siger, den er jo helt perfekt. Den passer. Jeg siger, ja, det tænkte jeg nok, den ville gøre. Og jeg siger, men hvad fanden, hvad gør vi så med en chef? Vi kan da ikke bare ødelægge hans skrivebord. Jeg siger, jeg er blevet fyret af min chef. Det her det er min sidste arbejdsdag. Det er derfor, jeg sidder her og ryger has. Altså, jeg sidder bare og hygger, indtil den næste kommer. Og hvis der er noget, I vil have fra butikken, så tager jeg bare. Det er okay. Så må I fandme have en god tur videre. Og jeg er sådan lidt, what? Og jeg tager sådan en pose chips, og så en eller anden drikkevarer. I må fandme have en god tur videre. Jo, mange tak. Og så kører vi ellers videre, og det fungerer. Det er helt fantastisk. Det fungerede faktisk. Og det vilde er, det er den her. Så det her, det er fra min første tur til udlandet, på min første Magic-tur. Så er det simpelthen den her, vi har stjålet fra en eller anden franskmands skrivebord, som nu fungerer. Og den har jeg haft med mig hele tiden. Så det er den sygeste shit ever. Så ja, så det var første tur, mig og Storm, vi var på. Som jeg nok har været inde på flere gange, så har vi jo Henrik Storm, som jo er en af mine holdkammerater. Og i og med, vi i over 20 år jo har rejst verden rundt og spillet de samme turneringer, så er han jo faktisk blevet lidt min ærkerival. I gamle dage, før Wizards blev fornyet, der havde de jo det, der hed DCI-nummer. Og det blev kørt ind i DCI Reporter, som er et turneringsprogram, som så udregner, hvilket styrke du har, og hvilket styrke dine modstandere har. Og det brugte de så til at sammenkøre over i USA, sådan at de havde simpelthen en database over alle de kampe, jeg nogensinde har spillet i Magic til turneringer. Hvad enten det er DM eller Friday Night Magic i den lokale spilforretning, så blev det alt sammen gemt i den her store database. Og der er selvfølgelig nogen, som har adgang til den her database, som synes, det er sjovt, hvad kunne man egentlig læse ud af den? Og der var det simpelthen en hjemmeside, du kunne logge ind på, og så skrive dit DCI-nummer, som det hed. Og så kunne man så se, okay, jamen Simon Rock har spillet så mange Magic-kampe, han har tabt så mange af dem, han har typisk spillet i Danmark, og han har typisk vundet størstedelen af hans kampe. Den modstander, han har mødt flest gange, det er ham her. Den, han har tabt flest gange til, det er ham her. Eller den, han har vundet mest over, det er ham her. Det vil sige, at så havde den simpelthen ærkerival lagt ind i systemet. Og ham, jeg har tabt til flest gange, det er faktisk Henrik Storm. Så det er super nederen. Men samtidig også fantastisk.
Jeg har jo mange gode historier, hvor vi har mødtes til turneringer forskellige steder. Senest så er jo den, som jeg elsker at fortælle, det er jo, at inden coronaen kom, der spillede jeg jo dansk mesterskab DM i Vintage, hvor man bruger alle kortene. Og faktisk så er det jo et officielt Wizards-format, så jeg er jo faktisk regerende Danmarksmester i Vintage. Og ham jeg vandt over i finalen, det var Henrik Storm. Det er jo også lidt fantastisk. Senest så har jeg spillet den store danske turnering, The Gathering. Der sad jeg i finalen med Henrik Storm og vandt den også. Til gengæld har der så også været mange turneringer, hvor Henrik Storm jo også har vundet over mig. Og det er jo bare sådan, det er. Men det er altid både en god ting og en dårlig ting, når jeg møder Henrik Storm, fordi det er fedt at spille med sin ven, men det er også bare træls at spille med sin ven. Det er bare sådan, det er. Så ja, så det er jo fantastisk, at man rejser et eller andet sted hen. Jeg husker, vi var det i Prag, hvor vi sad og spillede, ikke? Så mødes man i runde 3, og man ved bare, okay, fuck, en af os kommer til at tabe, og så slår man bare den anden ud, ikke? Altså, fuck, det er nederen. Der er bare sådan en træls fornemmelse af det, ikke? Altså, men det er jo bare sådan, det er. Jeg har jo egentlig skaffet størstedelen af de kort, jeg vil have til at spille Magic. Så derfor blev det for mig også en jagt. Nu har jeg fået det, jeg gerne vil have. Hvad gør man så? Og der mødte jeg jo så kunstneren, der havde lavet Black Lotus. Jeg var til en turnering over i USA og over besøg noget familie. Og tilfældigvis blev den turnering afholdt i Boulder i Colorado, hvor han boede, Christopher Rush, på daværende tidspunkt. Så arrangøren af den her turnering har simpelthen inviteret ham forbi. Og så kom vi så til en Magic-turnering. For mig som europæer, som dansker, så har vi jo ikke adgang til de her Magic-kunstnere. Fordi for os så er det jo sådan nogle rockstjerner, der bor i USA. Ikke? Altså, vi møder aldrig nogensinde de her kunstnere. Fordi at vi har jo kigget på de her kort siden midt-90'erne. Ikke? Altså, og vi kender alle deres navn. Vi kender deres kunst. Men vi ved jo ikke, hvem de er som mennesker. Det er så langt væk fra os. Men lige pludselig, så står man der i USA i Boulder, og så kommer ham her, der har tegnet det vildeste kort overhovedet, der findes i Magic, Black Lotusen, ikke altså. Og der sagde jeg simpelthen, okay, jeg bliver nødt til at få dig til at underskrive den, og så må du tegne et eller andet på det, fordi for mig så er det jo ligesom, at jeg kommer i gågaden nede i Hirtshals, og så møder jeg fucking Picasso. Og så har jeg tilfældigvis lige en plakat af Guernica i baglommen, og så skal jeg selvfølgelig lige have ham til at lave et eller andet på den. Det kan ikke være anderledes. Altså, så for mig så var det virkelig sådan et øjeblik, ikke? Altså, og han tegnede så en drage, der spiste den her sorte lotusblomst, bare med spritus. Det er ikke noget flot, ikke noget vildt, men bare det, at man har fået ham til at gøre det, ikke? Altså, det gør jo bare, at det kort betyder al verden for mig. Og der fik jeg simpelthen den idé, at kæft, man, jeg vil gerne møde flere af de her kunstnere, og så vil jeg gerne have dem til at tegne på min kort. Og så skulle jeg jo selvfølgelig tænke, hvad skulle de egentlig tegne? Fordi da Christopher Rush spurgte mig, jamen Simon, hvad skal jeg egentlig tegne på din Black Lotus? Fordi jeg har egentlig ikke lyst til at tegne på den, fordi det er så værdifuldt et kort. Men når du nu skal tegne på den, hvad vil du så gerne have på kortet? Og jeg sad jo bare der og tænkte, det ved jeg simpelthen ikke. Og han tegnede så den her drage, som jo måske ligner lidt et dovent æsel, men det snakker vi ikke om til nogen. Og der i øjeblikket, der var mit hoved bare fuldstændig blankt. Jeg vidste ikke, hvad jeg ville have. Altså. Men efterfølgende, så der har jeg jo haft meget tid til at tænke over, hvad fanden vil jeg egentlig er på. Og der tænkte jeg, Star Wars, det har været en af de ting, som jeg elsker allermest i livet. Altså det Star Wars har betydet så meget for mig i mine unge dage, og som nørd, ikke altså. Så det tænkte jeg, det har jeg kræftet med Star Wars på min kort. Da jeg så møder min næste kunstner, det er så heldigvis Mark Tedding, så får jeg ham til at tegne Star Wars på min kort, og det var fedt. Indtil at jeg så begynder at gå mere ind i den her niche af ting, der bliver tegnet på Magic-kort, ikke? Altså, vi kalder det jo alters. Så finder jeg ud af,
fuck, der er egentlig mange, der får lavet Star Wars på sin kort. Der er mange, der får lavet Ringenes Herre. Shit, men jeg vil jo ikke have, at mine kort skal være ligesom alle andres kort. Hvad fuck gør jeg så? Så måtte jeg jo selvfølgelig i tænkeboksen igen, og jeg tænkte, hvad fanden gør jeg? Ja, og jeg kan jo godt lide at læse. Og en af de ting, som jeg så har læst en hel del af, det er H.P. Lovecraft. Han har jo et fantasiunivers, hvor der er de her guder, ældgamle guder. Så for eksempel Cthulhu, det der spaghetti-monster. Ikke? Og jeg tænkte, det har jeg sgu ikke set nogen steder. Så det blev min besættelse. Jeg tænkte, okay, jeg har simpelthen malet spaghetti-monster på det hele, Cthulhu på det hele. Og næste kunstner, jeg så mødte, så sagde jeg, okay, jeg vil gerne prøve at se, om man kunne lave et eller andet Cthulhu på det. Kan det lade sig gøre? Og de var sådan, Cthulhu, det var fedt. Det synes de jo var lidt spændende, og så gjorde det egentlig, at den dag i dag, jamen, så har jeg fået lavet utrolig mange Cthulhu-alters til mine old school kort. Og faktisk også til nogle af mine, de her vintage kort, som jeg også spiller noget af. Og det har jo været en fantastisk rejse. Og det har givet mig noget kontakt til de her kunstnere, fordi jeg har mødt dem til turneringer rundt omkring i verden. Fandme Storm, vi skal gøre et eller andet. Old school i Danmark, det er faktisk en af de største miljøer, vi har i Europa. Så jeg synes, vi skal på en eller anden måde bruge det til noget. Skal vi ikke lave en Magic-turnering? Og vi diskuterede, jo, selvfølgelig skal vi da nok det. Men det kræver jo lidt at lave en Magic-turnering. Altså, jamen, vi inviterer jo bare vores venner. Altså, fordi alle i old school, dem kender vi jo nærmest, og har dem som vores venner. Så vi inviterer dem op til Hirtshals og laver en fest ud af det. Og jeg er jo tidligere formand for bordtennisklubben i Hirtshals, så jeg sagde, jamen, jeg har jo en bordtennisklub, vi kan bruge. Det er jo lækre lokaler, men jeg ved jo godt, det er en sportshal, men det er lækkert, og der er masser af plads, og vi kan få det til at være noget fedt. Og hvis vi spørger en af de her old school kunstnere, om de vil komme over, så kan det være, at vi er heldige, at de siger ja. Og heldigvis viste det sig jo, at det ville de gerne. Og heldigvis var det jo sådan, at folk de var villige til at rejse til Hirtshals for at spille med i vores Team Tron-turnering. Altså. Og det var helt fantastisk. Og det er jo så nu blevet en rejse også, hvor vi nu har en årlig turnering. Og vi flyver kunstnere ind fra USA, og de sidder og tegner på vores kort, og vi sidder og får røverhistorier. Og det gør jo på en eller anden måde, at jeg på en helt anden måde har adgang til hele det her historie om Magic, end jeg havde, da jeg var ung. Jeg turde aldrig nogensinde drømme om at møde nogle af de her kunstnere, altså. Fordi jeg har jo kigget på de her kort, ikke, og siddet og lavet decks, og byttet mig til dem, og nu har jeg en her, den er lidt slidt, men jeg kan bytte den her fra min ven, som er meget pænere, og så bytter man jo frem og tilbage, ikke, altså. Så jeg har jo kigget på de her kort i uendelig mange gange, altså. Og så nu, at have en af de her kunstnere i mit køkken, sidde og spise aftensmad med ham, ikke? Altså, og få de her historier, altså kæft, det er fedt. Det kan et eller andet, det er magisk. Og det er jo det, jeg har lyst til at dele med de kammerater, jeg har inden for old school, ikke? Fordi at det er et meget lille niche-miljø, hvor vi har de her kort, vi går op i. Og jeg elsker at se folks kort. Jeg elsker at se, hvad de har fundet på. Jeg elsker at følge deres rejse i, hvad skaffer de her kort. Og nogle af dem, det er tyske kort, de vil have. Nogle af dem vil have sortkantede kort. Nogle vil have hvidkantede kort. Og det er simpelthen, det er fandme en rejse, ikke? Altså, og vi deler det i de danske grupper. Se, hvad jeg har fået. Se, hvad jeg har købt. Og man tagger hinanden. Se, Simon, jeg ved jo, du mangler det her. Er det noget, du skal på jagt efter, ikke? Altså, og det er helt fantastisk.